Hej og velkommen tilbage til episode 5 af min Feed the Beast Infinity Skyblock serie. Yes. Sidste episode der dømte vi rundt med de her AgroCraft, og jeg har i mellemtiden fået opgraderet med tal til det her 10-10-10, hvor Growth, Gain og Strength er 10. Både mine kartofler, mine gulerødder og mine melon seeds. Og så har jeg prøvet dem ind i mine lille drawers her, og så har jeg lavet de her clipping bags. Jeg kan bruge den her. Kunne jeg holde lige på den. Så får sådan nogle klippes, man kan bruge til at, til at så med. Indtil jeg har fundet ud af, at de her fertilizer, de virker fint. Hvis jeg højreklikker, så sker der ikke noget. Men hvis jeg shift højreklikker, så kan jeg sgu op. Så den virker. Så. Men det betyder, og jeg har også lige fået lavet en showcase til os. Det betyder, at vi kan nu... Der står faktisk Warden Cane i forvejen. Der. Den der beet seeds, den der, den der, den der. For at få lavet tomato seeds, skal vi bruge sweet spans, skal vi have potato og sugarcane. Så jeg går lige over og tager noget potato seeds her, inden jeg ikke lærer dem. Og så skal vi mutere de her to her med hinanden. Se, hvor min matter, den er herovre. Jeg vil lige pickaxe væk i stedet for. Sådan der, og så går vi sådan her. Og så det er til at klippe mig bare lige holde dem der, og så gør vi dem stor, sådan der. Og så kan vi så prøve, at vi kan få muteret nogle ting her. Potato seeds, nej. Jamen, op til fine spasse lidt, så det er bedre lige lige potato seeds. Sweet potato seeds, fedt. Så går vi herover. Og laver vi lige en ny afdeling for det her. Hvor er vi sweet potato seeds? Den ligger selv nede i vandet her. Ja, det gør de. Yep. Så går vi herover. Så har vi sweet potatoes. Planter den der. Og så har jeg lavet en trash can, så jeg lige kan smide de her forskellige ting ud. Så det her behøver jeg nemlig ikke. Så kan de komme derind. Så gør jeg det, jeg lige... Så den der, og skal lige annoncere den først, det havde jeg lige glemt. Sådan der. Altså plejer den med 5-5-5. Ja. Sådan der, og så gør vi sådan her. Og så kan vi lige klippe den i gang. Sådan der, når de er 10-10-10, og så man klipper dem, så er en chance for, at der ikke kommer noget. Nå, det gjorde der så. Sådan der. Det var lidt for hurtigt. Det er sweet potato, vi kan så få en plads heroppe. Lige der. Så skal vi have mere fertilizer. Sådan der. Sådan der. Og så kan vi gøre sådan der. Og så kan vi lige... Det var ikke sådan. Sådan der. Skal vi til shift-klik. Sådan der. Og så kan vi se, hvad den her blevet, den her. Så forhåbentlig den blevet en smule mere. Ja, 5-6-5. Så sværer vi alt det her. Sætter to crops igen. Planter den her. Fertilizer den her. Sådan der. Klipper den. For dem, der klipper så her, de er så 5-6-5, ligesom den anden. Så med dem lader jeg lige stå og passe sig selv. Jeg kan lige... Sådan der. Sådan der. For det næste, vi skal lave nu, vi skal kigge på noget strøm, nemlig. Så ser jeg... De rører ud, de her rører derop. Yes. Så de poser her heroppe, det er altså 10-10-10 clippings. Så det er meget nice, hvis jeg skal crossbeat og sådan nogle ting og sager. Men det næste, hvis jeg skal crossbeat med den her, det er så... For at lave tomater, så skal vi bruge gulerødder og sweet potato. Men jeg venter lige til, at jeg, dem, de sweet potatoes, jeg har, de er 10-10-10. Så den her tomater, vi får, den er så 5-5-5. Men ved jeg, vi skal ned under planen, hvor jeg skal lave mit kraftværk. I form af water wheels nedunder. Så tømmer vi lige posen en gang. Sådan der. Vi tager lige en spand med vand. Sådan der. Og vi kan lige så godt lave det hele vejen under her. Yes. Så hvis jeg fjerner den her. Sådan der. Og så tager vi lige en røgfuld sten. Og laver lige nogle hurtige stiger.
vi kommer op igen. Jeg skal bruge... Skal jeg lige være 7 i højden? Spanden ligger lige væk. Og så skal vi lige have en tortus også, bare for en sikker skyld. Sådan der. Og nu kan jeg se, om jeg dør, for jeg er ikke særlig god til det her nemlig. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Og så... Sådan der. Sådan. Det gik fint. Ved du hvad? Jeg får andet at bygge min platform ud her. Og så vender jeg tilbage. Hej hej. Lige inden vi fortsætter med vores water wheels, så skal jeg altså lige have gjort noget i min mad. Jeg retter rundt og spiser æbler, og de er altså ikke særlig gode. De giver kun to de der felter der. Så jeg kan lave et, der hedder en juicer. Så jeg gør sådan her. Sådan der, og der kan jeg tage æblerne her. Og få apple juice. Kan jeg gøre med melonerne også? Det kan jeg også godt. Perfekt. Så laver vi lige det her. Det er vores juicerkaste her. De giver det med en del mere end der saturation, de her. I stedet for. Så det er andet, det vil jeg lige lave. Men det vi skal lave nu, det er vores water wheels. Jeg har fået lavet en lille platform hernede, som I kan se. Bum, bum, bum. Og nu skal vi til at lave de her water wheels. Og det kræver en masse treated sticks. Og der skal vi så lige have noget creosote oil, som vi får herinde. Sådan der. Og så gør vi sådan her. Så er en masse træ. Vi skal bruge meget mere end det her. Sådan der. Så skal vi lave om til nogle pinde, de her. Se, og så water wheel. Den her. 9 af den, og der skal vi bruge. For at lave water wheel, skal vi bruge. Åh, vi skal bruge maskine. Det er helt glemt. Så vi skal lave en hobby og steam den. Og kan jeg lave en generator? Kan jeg lave den her? Survivors generator, den kan jeg lave. Finere, den må vi så lave stedet for. Okay, vi skal bruge en furnace. Det er lige helt glemt. Vi skal bruge... To furnaces, det er så to af de her double compressed der. Sådan der, og så ser vi generator, hvor den her der. Og så skal vi bruge en piston. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4. Noget redstone og noget jern. Og så tager vi generatoren, den har vi der. Sådan der, og så skal vi lave et iron gear. Åh, så skal vi lave andet over i andet smeltet, ja. 1, 2, 3, 4. Og så skal vi lige lave en lever, en pind og en cobblestone. Har jeg ikke flere pinde? Må lige lave nogle. Ja, det er ikke så, man lige glemmer det hele. Sådan der, så rører den ikke, så jeg går du ind der, så skal vi bruge to guld, og jeg skal faktisk bruge, jo, to guld. En med dig. Og så skal vi lave et wooden gear, og det er noget med, er det ikke sådan her? Er det omvendt? Nu ser jeg. Stone gear. Sådan der, det er wooden gear, det er sådan der. Sådan der, sådan der. Den ligger så her i stedet for. Det er ikke noget færdigt nu. Og så skulle vi bruge der er dynamo, der en, jeg er ret sikker på, den er slået fra magmatic dynamo, ja, den er slået fra, den findes ikke, jeg kan ikke lave den. Og så var det generator, generator, den her, så var det kul.
3 stak kul. 1, 2, 3. Tilbage med jer. Op med dig, op med dig. Og har vi så noget jern færdigt herover. Guld. Sådan der, så burde den forsvinde. Yes, og så tager vi jernet. Det er lige præcis 4. Der var den, så blev jeg lægge generator. Bum, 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 bum. Der. Og det rest, vi manglede. Ja. 1, 2. Sådan der, generator. Bum. Og så gør vi sådan her. Vi sætter den bare der til at starte med. Og så prøver vi en masse kul i den. Og så skal vi se en messelformer. Det kræver et skal vi bruge sticky resin, vi skal bruge pliers, vi skal bruge masse jern. Sådan der. Og så siger vi den der. Sådan der, pliers, det er sådan her, sådan her, og sådan her, sådan her, sådan her. Så skal vi bruge kover. Vi skal lidt om til plates først. Det er jeg ret sikker på i hvert fald. Ja. Så kan vi gå ind til begge, sådan der. Det er bare nok plates, så har vi. Vi skulle bruge 6 stykker, var det ikke det? Så siger jeg der, jo. Så skal vi bruge rubber. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Det kunne vi lige overbrænde herovre. Sådan der. Og så skal vi bruge bronze. Fedt. Og det er, hvad er det, det er? Se, bronze. Det er tin og kover. Så siger vi, det var let. Hvor vi tilhente den her? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Og så siger vi, hvor mange har vi? De har vi kun 10. Åh, det er tis. Og der, vi gør bare noget andet. Sådan der, vi tager bare 12 af de her. Det er, at vi lige skal udbygge vores smeltery først. Det lader som vi skal være, der er en masse ting, vi har startet for. Ved du, jeg skal lige udbyde smeltery først, for at give smeltery ting på en gang. Og det kan man gøre på en skide smart måde. Jeg skal se, hvad jeg siger. Sådan der, sådan der, sådan der, sådan der. Ah! Sådan der. Og hvis jeg smider det ind i smeltryet, så begynder bare at spytte shear bricks ud helt automatisk, hvis vi lige skifter den her. Oh. Sådan der. Nu ved jeg kommer ind tilbage, når den har fået smeltet af de her shear bricks, og jeg får udbygget mit smeltry. Og jeg har fået samlet de forskellige ressourcer til at lave en messel for mig faktisk. Så vender jeg tilbage, og så tager vi den derfra. Hej hej. Lille detalje. For at lave den her messelformer til at lave vores water wheel. Turn wheel. Den her skal vi bruge messelformer. For at bruge en messelformer. Det er jo den samme fejl, jeg lavede, hvad Tiskars spillede Fitty Business Infinity. Så skal vi bruge forskellige ting. Og i den her basic machine frame, der skal vi bruge en iron chipset. For at lave iron chipset, skal vi bruge assembly table. Og for at lave en assembly table, den er relativt nem nok. Der skal vi bruge
Der er Magia Obsidian. Og vi skal bruge lasers. Og laserne, de kræver det her Diamantine Electron Tube. Og det kræver en Thermic Fabricator. Så det skal vi også lave. For at lave en Thermionic Fabricator, der skal vi bruge en sturdy case der og en masse bronzegear, som ting og sager. Så det bliver nok næste episode. Så det der. Vi får ikke lavet Watering with den her episode her, men nok i næste, fordi så får vi lavet en assembly table for at kunne lave iron chipset, så vi kan lave metal former, så vi kan lave water wheel. Yes. Men som sagt, jeg har fået lavet mit smelter nu, så vi kan lige gøre til den, der skal vi bruge en masse bronze. Yes, bronze gear, jeg skulle se bronze, det var tin og kover. Så hvis vi går herover, så skal vi sige, at vi tin, 1, 2, 3, 4, 5, 6, og så skal vi bruge 18 af de her. Sådan der. Og det kan så være smeltet, nu slår vi lige den der fra den her. Bum. Bum og bum. Der kan være masser af. Så er vi klar til en episode. Så, og jeg har også lige fået progress lidt mere med watercraft. Vi skal bruge barley seeds, og vi skal bruge pumpkin seeds. Så det har jeg lige lavet. I det her, så er jeg ved at få arbejdet dem op til 10-10-10, så vi har dem til senere. Yes. Det var det for episode 5 af Feed the Beast Infinity Skyblock. Så vi ses i episode, hvor vi forhåbentlig kan lave vores watering wheel, så vi kan få noget passiv strøm, i stedet vi skal bruge ressourcer på det her. Yes. Vi ses i episode. Hej.